Velkommen til Tips og Tricks Unikonta sæson 4, afsnit 3. Temaet i dag er, hvordan får du mere ud af din Unikonta? Unikonta er som en svejserkniv, der er rigtig mange knive med mange muligheder i, og det kan du også bruge i Unikonta med denne her fantastiske teknologi, som Unikonta er. I dette afsnit vil jeg ikke tale om debit eller kredit. Jeg vil have vist dig nogle af de funktioner, der findes i Unikonta klientprogrammet. Jeg vil gennemgå følgende i dag. Det er filter og layout og skabeloner, standardværdier, og man kan hente noget fra andre felter, formatering af felter, søgning, brugerdefinerede felter, labels og beregnede felter. Til sidst skal jeg lige vise, hvordan man kan se indhold af summeret felter. Men nu vil jeg vise, hvordan man kan få præsentere sine data via filter og layout. Jeg vælger lager, varer. Jeg har nu mit varekartotek i Unikonta. Man kan søge op i hjørnet heroppe, der kan man søge på alt på skærmbilledet, men hvis man ønsker at søge på den forskellige kolonner her, så kan man gå op i kolonnenavnene, højreklik med musetasten og vælge vis filter efter felt. Så får man en ny bar heroppe, hvor man kan søge i de enkelte kolonner. For eksempel hvis jeg ønsker at søge efter en stol, så skal jeg stol her, og så får alt med stol. Hvis jeg trykker på ABC-ikonet med venstre musetast, så kan jeg også sige, at det skal ikke indeholde ordet stol. Hvis jeg synes, det her det er noget, jeg vil have fremover i Unikonta, den layout her, så vælger jeg layout og gem layout. Jeg har mulighed for at vælge, at det altid skal være sådan, eller gemme den under et nyt navn. Jeg kalder den ikke stole og siger OK. Nu går jeg ud af mit varekartotek, starter det op igen, og den tilbage, som den var før. Men nu går jeg op og siger layout, hent gennem layout, ikke stole, og så er det den, jeg lavede før. Hvis man synes, det her layout af en anden bruger også skal have glæde af det, så går man op i layout og eksporterer layout. Og vedkommende går så selv ind bagefter og indlæser layout. Det er en af de masser af muligheder, der er inde i Unikonta. Hvis jeg ønsker at søge på et enkelt kolonne, f.eks. mærke, så kan jeg gå op i mærke og trykke på trakten og sige, at jeg ønsker alt, der har noget med B og A at gøre. Så vil de komme frem på skærmen. Jeg siger lige clear filter, så tilbage igen. Hvis jeg slet ikke ønsker det felt her, så kan jeg trykke med venstre musetast, løfte den op, og så forsvinder den. Hvis jeg ønsker nogle felter herpå, jeg gerne vil se på mit skærmbillede, så går jeg op i navnefelterne op, højreklikker med musen, siger vælg felter. Jeg kan godt tænke mig at få et billede med, den skal være der, sætter den der. Jeg kan også godt tænke mig at vide, hvad der er på lager, så det gør sådan her og siger, at det skal være herover. Sådan, så kan jeg se, hvad der er på lager, og jeg kan også vælge for eksempel, hvad der er bestilt. Og hvis ikke man kan huske, hvad de hedder, så kan man skrive navnet her, BES, og så kommer bestilt frem, og siger, dem vil jeg gerne have herover. Når jeg går ud af Unikonta, så har den glemt det her. Derfor så går man op og siger layout, gem layout og gemmer den som standard ja. Man kan også gruppere inde i Unikonta. Det vil sige, at jeg har forskellige varetyper her, varer, produktion og ydelser. Så går jeg op og højreklikker herop, og så kan jeg vælge gruppere efter. Og så kan jeg fordele det op, så er der mere overskuelighed på de varer, jeg ønsker at se. Filter og layout kan bruges overalt i Unikonta. Hvordan kan man have faste informationer ved f.eks. oprettelse af en kunde eller en ordre? Det hedder skabeloner. Lad os prøve at se, hvordan man kan lave sådan en skabelon inde i Unikonta. Jeg vil prøve at gøre det på en kunde, så jeg vælger debitor. Her har jeg mit kundekartotek. Det jeg ønsker, det er, at når jeg opretter en kunde, så skal det altid være det faste felter, der er oprettet. Så jeg går ned og siger tilføj. Jeg kan også gå ud fra en eksisterende kunde. Jeg ønsker, at gruppen, når det er danske kunder, er et indland hernede. Jeg ønsker også, at betalingsbetingelserne skal være løbet måned plus 14 dage, og så har jeg også en medarbejder, jeg altid ønsker at bruge, når jeg opretter danske kunder. Det jeg skal nu gøre, det er, at jeg går op og siger skabelon, og så siger jeg gem som, og så kan jeg kalde den DK. Hvis jeg laver flueben i standard, så vil den altid gøre det, når jeg opretter det. Men det vil jeg ikke anbefale, fordi hvis man har udlandske kunder, så er det nemmere at kunne vælge de forskellige ting. Men jeg vælger så DK og siger OK. Jeg går ud af den igen, og så siger jeg tilføj kunde, og så går jeg op i skabeloner, og så siger jeg indlæs og vælger min DK.
og så kommer standarden frem her. Man kan også bruge det over i ordrelinjer, det vil sige, hvis man har en masse faste varer, man sælger fra en plukliste af, så kan man gøre det også på ordrelinjer og alle mulige andre steder i Unikonta. Så skabelon er en stor fordel, hvis man vil undgå en masse tastarbejde. Når man opretter data i Unikonta, kan man uden brug af skabeloner også have faste felter. Og det er en rigtig smart ting i Unikonta, det hedder standardværdier. Og hvordan sætter man dem op? Jo, det sætter du op nede under firmakartotekets vedligeholdelse, standardværdier. Det første, jeg vil præsentere for, det er, hvilket kartotek ønsker at have standardværdier i. Det står godt nok på engelsk, men det står også i parentes, hvad det hedder på dansk. Så jeg skriver det kartotek, jeg skal have fat i. I det eksempel her, der er det så debitorkartoteket, jeg vil have fat i, og OK. Jeg tilføjer så de felter, jeg ønsker skal være som faste felter. Det jeg ønsker, det er, at det er en bestemt gruppe, der altid skal være, når jeg opretter. Så jeg siger gruppe, og hvilken værdi skal det være? Det skal så være indland. Jeg ønsker også altid, at man skal huske, at medarbejderen skal udfyldes. Så jeg vælger medarbejder, og det er så employee, og så siger jeg så, at den skal være tvungen. Det betyder, at når du skal til at oprette den, så vil den altid have medarbejdere. Man kan også gøre på moms og alle mulige andre ting. Jeg vælger lige gem. Jeg går ind i mit debitorkartotek, tilføjer ny debitor, og hernede kan man så se, at den har valgt indland på forhånd. Jeg kan lige lave et kontonummer og et navn hernede, og så kan jeg sige gem. Og så kan man komme frem og sige, at medarbejder må ikke være tomt, det skal udfyldes. På den måde kan man bruge faste standardværdier i Unikonta. Nogle gange mangler man informationer fra et andet kartotek. Det kan man godt i Unikonta. Det er en fantastisk mulighed, man har. Funktionen den hedder hent andre felter. Lad mig vise nogle eksempler her. Jeg går for eksempel ned i mit ordremodul. Det jeg ønsker, det er at få nogle felter fra mit lagerkartotek. Jeg vælger ordrelinjer. Her har jeg mine ordrelinjer. For at få felter fra lagerkartoteket i dag, så går jeg op og vælger layout, andre felter. Og her kan jeg se alle de relationer, jeg har. For eksempel her er mit lager. Trykker på pilen, og så får jeg præsenteret de ting, jeg kan vælge. Jeg kan godt tænke mig at få billede på, og jeg kan også godt tænke mig at vide, hvad der er fysisk på lager. Den er der. Jeg vælger overføre, afslut. De kommer så i slutningen på mit skærmbillede, så jeg kan lige flytte den herover, hvis jeg synes, den skal være der. Og det eneste, jeg mangler nu, det er at gemme mit layout, så er den der fremover. En anden mulighed, man har for at hente andre felter, er for eksempel i debitorkartoteket. Jeg har jo mine sælgerinitialer her, men jeg kan godt tænke mig at få at vide, hvad de hedder rigtigt. Så jeg går op og vælger layout, andre felter, vælger medarbejderkartoteket, og så finder jeg navnet der, og afslut. Hvis ikke man kan finde det, så ligger det altid i slutningen herovre. Så kan jeg lige flytte den hen her, og så har jeg min medarbejdernavn fremme. Det er nemt og enkelt at bruge det. Husk at gemme layoutet, hvis du vil se det igen. Hent andre felter kan bruges overalt i Unikonta, og brug den med stor fordel. Ønsker man mere synliggørelse af sine data med en bestemt farve for eksempel, så er der også mulighed for det i Unikonta. Som jeg sagde indledningsvis, at Unikonta er bare en stor svejserkniv. Man tager bare de ting, man gerne vil have til at virke ind i den. Så lad mig prøve at vise et eksempel på, hvordan man får farve på sine felter. Og det vil jeg prøve at vise i CRM-modulet, hvor jeg gerne vil have en farve på de kunder, jeg mangler opfølgning på. Jeg vælger CRM-systemets opfølgningsaktiviteter. Her er mine opfølgningsaktiviteter i CRM-systemet. Man har en opfølgningsdato herpå. Alt det, jeg viser nu, kan man bruge overalt i Unikonta. Men det eksempel her, der vil jeg vise, at jeg mangler at opfylde nogle kunder-emner. Og det vil jeg gøre på feltet her opfølgningsdato. Jeg højreklikker på feltet og vælger formatering og siger Management Rules og siger New Rules, altså ny regel, og Use Formula. Det vil sige, at jeg har en formel, jeg gerne vil bruge, og det er opfølgningsdatoen. Og det jeg ønsker, det er, at hvis opfølgningsdatoen er mindre end days, now, parentes, start og slut, komma, minus 1, parentes, slut. Formlen her, den står på der, hvor du kan se webinaret, der ligger der et eksempel på,
hvordan det ser ud. Og du kan også hente selve layoutet, som er gemt på CM-systemet. Men det jeg ønsker, det er, at den skal komme frem, når det er minus dagen i dag. Jeg skal lige have fortalt den farve, jeg vil have. Og jeg vælger sådan en lys rød farve her til OK. Man kan altid rette det bagefter. Jeg siger OK. Nu er feltet blevet rødt, fordi den er over den dato, der er i dag. Hvis jeg ønsker på hele linjen, så går jeg op og højreklikker igen og vælger formatering, management rules, siger edit rules og siger apply to the rule, det vil sige at alle skal fremhæve rødt. Og så er det fremhævet rødt alle sammen. Husk at gemme layoutet. Men også mulighed for at lave nogle andre funktioner med farver i Uniconta. Hvis jeg ønsker at få fremhævet dem, der har en forfalden saldo nedad her, så kan jeg højreklikke her og sige formatering og color skala og vælge rød som den farlige, altså den med størst beløb på. Så kan man se her, at det højeste beløb står som rødt her. Jeg kan lige vise det ved at trykke på filterfunktionen her. Der er masser af muligheder i Uniconta med at bruge farvesystemerne. Man kan søge på alt i Uniconta. Lad mig prøve at vise nogle eksempler her. Jeg er inde i mit varekartotek, og jeg ønsker at søge på en vare. Man kan søge på alle felter i Uniconta. Det vil sige, at hvis jeg skriver bord her, så vil den søge efter alt, der indeholder bord i den her. Men hvis man ønsker et bord, og det skal være i bøg, så kan man sige bord plus bøg, og så vil den komme frem med alle de ting, hvor ordet bøg indeholder og bord indeholder. Som man kan se her, så når man trykker her, så kan man så se de ting, man har søgt på før. Det nulstilles så, når man går ud i Uniconta igen. Men det er en måde, man kan søge på. Man kan nulstille filteret ved at trykke her. Man kan også søge på de enkelte felter. Og det vil sige, hvis jeg går ind og vælger vis filter i felter, så kan jeg søge herinde på det enkelte kolonne. Det vil sige, at den vil ikke tage de andre felter hernede af. Ønsker man den her funktion i alle kartoteker, så kan man gå op på brugermenuen op og sige min profil. Og så kan man sige, at det ønsker jeg at skal være på alle mine felter, altså alle mine kartoteker fremover. Og så vil det være på alle felter. Det vil sige, hvis jeg går ned på debitorkartoteket dernede, som jeg viste før, så vil den også være heroppe for runden. Hvis nu jeg ønsker på den her liste at se, jamen hvad jeg kun har, hvad der er forfalden herinde i, så kan jeg trykke på lige med og sige, at det skal være større end 0. Og så vil den kun vise de forfaldne debitorer, der er der. Det er nogle af alle de muligheder, der er i Uniconta i søgningen. Hvis man gerne vil have en beregning i sit kartotek, f.eks. lærerkartoteket, så kan man bruge funktionen der her beregnet felter. Og det sætter op nede under værktøj, brugerdefineret felter, beregnede felter. Herinde der vælger så det kartotek, jeg ønsker at få beregnet på. Jeg ønsker at få rettet noget i mit lærerkartotek. Jeg skriver varer her, og så den automatisk finde mit kartotek. Jeg trykker på den og vælger beregnet felter. Det jeg ønsker det er at lave en dækningsbidrag på min skærmbillede, så jeg siger tilføj felt, og jeg kalder den dækningsbidrag og dækningsbidrag her. Og jeg skal også vælge, hvordan den skal se ud, og det er money, altså et beløbsfelt. Her kan jeg så vælge de felter, jeg skal have regnet ud. Og det jeg ønsker, det er, at jeg vil have min salgspris 1. Trykker på pilen, minus, og så vil jeg have min kostpris. Den har jeg der, og overfører den. Og så siger jeg lige kontrollere, og så skriver den så, sådan vil den se ud. Hvis formen er ukorrekt, så vil den sige, at der er fejl i den. Det eneste, jeg mangler nu, det er gemme den. Jeg går lige over på mit lærerkartotek og ser den med det samme. Her er varekartotek. Og herover er feltet så med mit DB. Jeg kan putte den frem her, og så kan jeg fjerne min salgspris 1 og 2 og 3, og så har den en dækningsbidrag. Det eneste, jeg mangler, det er gemme det auto, så jeg kan se den. Det jeg lige har rettet nu. Mangler man et felt i sit kartotek, f.eks. varekartoteket, jamen så kan du selv oprette det i Uniconta. Uniconta er det eneste online-program, hvor man selv kan oprette sine egne kartoteksfelter. Hvis jeg f.eks. vil have et felt på mine varer med en ekstra information, som jeg ikke har med nuværende vareoplysninger, så kan jeg nemt oprette det i Uniconta som et ekstra felt. Jeg vælger værktøj, brugerdefineret felter, lager, varer. Herinde kan jeg så tilføje de felter, jeg ønsker at få på mit lærerkartotek. Jeg vælger tilføje felt,
og jeg skal give det et navn, så jeg kan finde ud af, hvad den hedder. Og jeg kan også skrive, hvad den hedder som overskrift inde i systemet. Jeg skriver ekstra tekst. Jeg skal også fortælle, hvilken type det er. Hvis det er en streng, så kan man bruge tal og bogstaver, men hvis det er penge, så er det money og dato. Jeg behøver ikke udfylde mere for at få det til at fungere, men jeg kan gå ind og vælge, hvis jeg skal være tvungen eller skjult. Men det er i hvert fald nok til at få det til at fungere. Jeg vælger gem. Jeg går op med lærerkartotek for at se, om jeg har fået mit nye felt på. Alle felter, man opretter, vil altid ligge sidst inde i Unikonta. Og her er så mit ekstra felt. Så hvis jeg vil udfylde noget, så går jeg ind på for eksempel den her bordplade her, og vælger redigere. Og jeg kan skrive hej med dig, og så kan jeg gemme den. Det jeg nu ønsker, det er at få det felt over i mit salgskartotek som en information, så jeg går ned i salg, vælger salgsordre, vælger ordre linjer, og jeg går op i layout, andre felter, henter fra mit varekartotek. Jeg finder, hvad feltet hedder, og den hedder jo ekstra tekst, den er der, og afslutter, og bum, så er den der. Har man et felt, hvor man selv vil rette selve feltnavnet, så har man også mulighed for det. Det kaldes labels. Jeg vælger værktøj, vælger labels. For at kunne ændre labels, så skal man se, hvad labelen hedder i Unikonta. I det eksempel her, der vil jeg ændre varer, altså ordet varer til varenummer. Det vil sige, inde i lærerkartoteket i dag, hvis jeg går ind i lærerkartoteket her, så står der varer heroppe, og det ønsker jeg at få ændret til varenummer. Jeg går ind i mine labels og finder varer, det vil sige, at jeg skriver varer herover, og så kommer den frem hernede, og feltet i Unikonta her iTeams i virkeligheden. Jeg går ned i værktøjslinjen igen, egne labels, tilføj og skriver iTeams, for det er jo det, den hed oprindeligt inde i Unikonta, og så skriver jeg varer nummer, for det synes jeg, det er mere sigende. Plus, jeg kan vælge, hvad sprog det er. I det eksempel så er det så dansk, men man har jo alle sprogene at vælge imellem. Jeg vælger gem. Så går jeg ind i mit lærerkartotek og vælger varer. Og her kan du så se, at den ændrer sig til varenummer. Og den gør det faktisk overalt i Unikonta. Det vil sige, hvis jeg går ned på for eksempel min salgsordre og vælger ordrelinjer, så er den også ændret der til varenummer. Til sidst vil jeg vise, hvordan man kan se, hvilke justeringer, der danner baggrund for en summeret beløb inde i Unikonta. For eksempel udskrivning af balancer. Jeg vælger økonomi, rapporter, balancer. Jeg vælger at udskrive min balance og siger generere. Og hvis jeg ønsker at se, hvad der er bag det beløb her, der hedder vareforbrug, så trykker jeg på den 2 gange, og så er den vist hvilke justeringer, der står bag det tal her. Det virker på alt, hvad der er summeret i Unikonta. Det vil sige, hvis man går over på en debitor og ønsker at se, hvad det er for nogle forfaldne poster, der er der, så kan man stå på forfaldne poster og trykke 2 gange på beløbet, og så er den vist, hvad det er for nogle ting, der er forfaldne. Unikonta er en schweizerkniv. Der er så mange knive i den, så man kan benytte den nye teknologi i sit regnskabsprogram. I stedet for et gammelt program, hvor man kun har en stor køkkenkniv og nogle små knive, der måske også er blevet sløve. Så jeg håber, du fik mere ud af Unikonta ved, at jeg viste noget af de funktioner, der findes i Unikonta også. Vores erfaring, din sikkerhed. Og tak fordi du kiggede med, og fortsat god dag.